Verdens allerstørste velkommen til min YouTube-kanal Iværksætterliv. Er du selvstændig, eller har du en drøm om at blive det, så skal du helt sikkert subscribe her. Det her er en kanal, hvor jeg inviterer dig indenfor på min personlige rejse af at gøre en drøm til virkelighed. At kunne leve 100% af det, jeg brænder allermest for. Og det er at have min egen virksomhed, hvor jeg kan hjælpe andre selvstændige med at lykkes med at gøre deres drøm til en realitet. Jeg er et helt almindeligt menneske. Jeg drømmer om at kunne have friheden til at gøre det, jeg brænder allermest for. Jeg er ikke en af de der iværksættere fra Løvens Hule, der har kæmpe vækstambitioner. Og vi findes faktisk mere end 250.000 mennesker i Danmark, der har en drøm om bare at drive vores egen virksomhed. Jeg er en af dem, og hvis du også er en af dem, så vil du høre og se, hvordan man kan gøre det til en realitet. Subscribe og fortæl endelig, hvis du har andre i dit netværk, der har samme drøm og ambition som dig og som mig om kanalen. Og lad os vidensdele og blive klogere på hinanden og selv gennem erfaringer og viden. Ha' en fantastisk dag, og vi ses i en af mine andre videoer. Hej hej!